Norden. Jeg tror, det er 100 år siden, jeg har lavet... Okay, du behøver jo ikke komme, Paco. Jeg tror, det er 100 år siden, jeg har lavet sådan en vlog, som ikke har været en rejseblog. Så nu laver jeg en vlog, fordi jeg skal ud og shoppe med min veninde. Prøv lige at se, jeg har fået en bums, som bare er ømmere end livet. Den gør så ondt, og den er så stor, og den skal virkelig bare dækkes. Jeg har tænkt mig at lave en Get Ready With Me-dag også. Ikke her i bloggen, men til en anden video. Nu får jeg lige at se den her fine ting. Men jeg laver snart en make-up samling, så I kan finde ud af alt, jeg har, hvis det er noget, I vil se i hvert fald. Ah, du nu. Og cirka sådan her ser ud, hver gang jeg skal filme et eller andet make-up relateret. Det ser faktisk pisse fucking lækkert ud på en anden måde. Så fik jeg lavet den Get Ready With Me, var. Og så venter jeg egentlig bare på, at Line henter mig, så vi kan komme ud og shoppe. Det er et highlight. Ej, jeg overvejer lige, om jeg skal lave den lidt mere brun i det, fordi så det passer bedre til læberne, som er blevet fucking taggy. Nå, men det må jeg lige overveje. Jeg føler mig på en eller anden måde bare alt for orange på mine øjne lige nu, men det er bare, ja. Jeg har ingen idé om, hvad jeg skal gøre med mit lortehår i dag. Det sidder bare sådan... Og jeg gider ikke sætte det op, fordi så bliver det også bare sådan... Så I må leve med, at jeg går og flikker og flakker op over det hele. Paco, kom ind. Du kan godt komme ind. Og så blomsterne, de her fucking great. Og så ligger han bare der. Paco! Vejret er skide fucking crazy, og jeg har ikke overvejet at tage solbriller med. I go! Now we driving! Line bag rattet. Ej, se, det er lilla herinde. Jeg havde besluttet mig for, at jeg ville købe sådan Lumi Drops fra Gush. Jeg ved ikke, om I kender dem. Og så er de fucking udsolgt. Eller også har de dem ikke. Sad fucking life. Når du har spist. Jeg har lige købt de her øreringe, og jeg går aldrig med øreringe, så jeg føler, det er så mærkeligt. Det ser så mærkeligt ud. Men de er pænt nok. Så holder vi købt. Nej, what the fuck? Hvad fanden? Nogen er træt. Okay, vi holder kø på motorvejen, og så kørte jeg lige pludselig bare lige, what the fuck? Jeg tror bare, jeg blev ved med det. Det var fucking sjovt, det der. Hvad fuck sker der? Og jeg filmede det. Åh, jeg ved ikke lige, hvad der sker. Vi holder kø på motorvejen. Ah, jeg går med. Hallo. Nå, jeg hej, Niklas. Ej, det var her sjovt. Hvad sker der? Fuck, jeg har lyst til at dyde af ham. When you're too busy for life. Nu er jeg kommet hjem, og jeg er fucking træt, fordi jeg har allergi og har gået. Og... Så det var egentlig alt for den her vlog, og jeg håber, I nød den, og jeg kigger lige her overblik over, hvor langt den var. Men ja, vi ses snart i min næste video. Hej hej.